Ja, ham er. Jeg sidder lige nede i min koldkarpesø her, og jeg vil lige prøve at vise jer mit ur her. Jeg har for noget tid siden købt det her MAT, og I kan se logoet her. Det er faktisk et af de ure, som jeg er blevet så glad for, at jeg stort set går med det hele tiden. Og det er også det ur, der har givet mig lyst til at lave rem igen. Så jeg har ved at lave en ny rem til det. Og jeg synes faktisk, at det er blevet super fint. Det er sådan en rem med sådan lidt finere, synes jeg. Godt nok med en stor keeper hernede, men det er jo så for at holde den her ekstra lange rem, jeg laver. Og det næste er selvfølgelig, at man skulle integrere den ind i remmen. Men sådan ser det ud, og jeg har egentlig valgt at lave en video af det, så man kan få en idé om, hvordan remmen ser ordentligt ud her. Jeg synes faktisk, at den er gået fin og super behagelig. Det var et stykke læder, jeg fandt i en genbrugsbutik. Så, og det overrasker mig faktisk, når det bliver bearbejdet, hvor fint det bliver, og hvor behageligt det er at gå med det. Så det har været en billig rem. Jeg tror, jeg har givet 20 kroner eller sådan noget for det stykke læder. Det er blevet til en del remme, som har tjent som træning, og det er så det endelige resultat. Så hvad hedder det? Alt i alt er jeg ret godt tilfreds med projektet her. Den kører fra 24 i bredde her, og ned til 22 hernede, eller anesåner, som er let at få igennem. Jeg kan altid lave mig en anden spacer, hvis det endelig er, jeg vil det. Den kunne godt blive lidt pænere, vil jeg sige. Men ellers, ja, dejligt sted hernede i min lille have, med alle vores koi-karper. Og solen skinner, eller er lidt overskyet, men det skinner i hvert fald ind imellem. Så jeg tænkte, det kunne være et fint sted at gå ud og lave en lille video. For øvrigt kan jeg fortælle, at uret her er... I kan se, det er sådan venstre hængt. Netop på grund af, at man ikke vil have skruerne eller kronen ned i armen. Og det gør, at det er mega behageligt at gå med. Jeg tror ikke rigtig, jeg kunne forestille mig, at jeg var blevet så glad for det her ur, som jeg egentlig er. Det er... ja, jeg ved ikke hvordan, hvorfor. Men det rammer lige plet i min... i den måde, det er let at aflæse, og jeg synes faktisk, det er super flot. Og så har det sådan... det er ikke helt poleret, altså det er sådan en slags... Jeg vil ikke engang sige sandblæst, er det heller ikke. Det er sådan ligesom matteret materiale. Det er skide flot. Jeg elsker det her ur, simpelthen. Mærket er ikke særlig kendt her i Danmark. Jeg er formodentlig nok en af de få, der har det her ur. Ikke at det betyder noget for mig, men det er næsten synd, at andre ikke får prøvet det af. Jeg synes virkelig, det er veldesignet. Og så er det også det, der har fået gang i at lave remme igen. Ellers så skal jeg helt tilbage til mit panerai dengang. Så. Men det var egentlig alt for mig, så med sådan en lille view ud over søen her, så tror jeg egentlig, jeg stopper igen. Og tak fordi I kigger med. Ha' en god ståbededag. Hej.